Jeg hedder Tim Wollerslev, og jeg er sommelier. Sommelier, det er den vinkyndige i restaurationsbranchen. Jeg har været med til at stifte Dansk Sommelierforening for mere end 20 år siden, og jeg rejser rundt med de internationale sommelierer og er dommer ved alle verdensmesterskaber og europamesterskaber, har været det de sidste 26 år. En spændende branche, et spændende liv, der gør, at jeg har fået en del vinerfaring. Vinekspert bliver jeg dog aldrig helt, fordi der er altid noget nyt, man kan lære. Blandt andet som når man støder på en genialitet som den her winebreeder fra Meny. En karaffel, siger man så. Ja, men mere end en karaffel. Den har en lille anordning her, der gør, at man meget nemt kan sætte den på vinflasken, uanset hvilken façon, og om vinflasken har haft skruelåg eller ej, så kan man sætte den på og vende den rundt. Og så kan vinen stå og dekantere, altså løbe ned i karaffen her og få noget ilt. Og hvorfor er det så godt? Jo, men det er godt, fordi de unge vine, og det er jo mere end 90% af de vine, vi drikker i dag, de har godt af at få noget luft for at frigøre de aromastoffer, der er i vinen. Jeg tror, de fleste af os kender også, at man har åbnet en flaske vin, og den dufter lidt ubehageligt af svovl eller et eller andet. Alt det forsvinder, når man har den her karaffel. Winebreeder gør simpelthen, at vinen får den luft, den skal have. Vinen den får den blødhed, fordi tanninerne, garvesyren i vinen, bliver mere blid, når den har været en tur over igennem winebreeder. Og det vi ser her, det er, at vinen løber ned i en pæn bue, ned i karaflen, og faktisk er det så smukt, så det er ikke noget, man bør gøre ude i køkkenet, men inde ved bordet foran sine gæster, hvad enten det er på en restaurant eller i det private hjem. En genialitet, hvorfor den ikke været opfundet før? Jamen det siger vi jo alle sammen til os selv, når vi støder på noget nyt, som er rigtig godt, så siger man, ja, hvorfor fik jeg ikke den idé, og hvorfor gjorde jeg det ikke for længe siden? Men nu er den her, og alle bør i hvert fald bruge den. Bare det at få de aromastoffer frem i vinen, som ligger skjult i en ung vin, hvor man tit sidder med et glas vin, og det er faktisk først, når man når til det sidste i glasset, at vinen giver alle sin duft og smagsindtryk rigtig fra sig. Det undgår man her. Forsøg blindsmagninger, som jeg har været med i, har vist, at vinen virker 25% dyrere, bedre, når den har været iltet på en karaffel. Og det er endda kun en almindelig karaffel, vi taler om. Her taler vi om winebreeder, hvor man så meget genialt bare kan vende den om igen, og dermed få en dobbelt effekt. Altså vinen får ilt to gange og kommer tilbage på den originale flaske. Det er jo her genialiteten er, fordi der kan man sætte den originale flaske på bordet, og folk kan se, hvad det er, de drikker, og alligevel virker vinen meget mere moden og blød og behagelig at drikke. Det er virkelig en nødvendig rekvisit i et hvert hjem og en hvert restaurant at have en winebreeder. Og jeg vil sige, at på den måde, at det her fungerer, hvor man nemt kan stå og arbejde med det, og mens jeg står her og taler, så løber vinen ned. Jamen, det er jo et show i sig selv, som de fleste mennesker vil nyde og opleve. Så der synes jeg virkelig, at man skylder sig selv, og i hvert fald, hvis man har nogen i familien, der er glad for vin, at man har en winebreeder i hjemmet. Og så se, hvor nemt og elegant man lige kan løfte den her af. Og så har den genialitet også, at man kan fjerne hele anordningen herop, stille og roligt, tage den op, og så kan man i øvrigt nemt gøre karaffen, winebreederen, ren, fordi man har en stor åbning og nem adgang til den. Så kan man bruge den, hvis man vil, som almindelig karaffel. Man kan jo opbevare sin vin på den, og der findes til med et utrolig smart og elegant lille låg, man kan sætte på, hvis man har en rest. Selve størrelsen på winebreeder er så genialt lavet, at den lige passer ind på hylden i de fleste køleskab, så man kan sætte sin vin ind på køl. De fleste ved jo godt, at hvis man har åbnet en flaske vin og hældt den på karaffel, så gælder det om at få drukket det rimelig hurtigt, fordi vinen har fået ilt, og man har startet en modningsproces. Men den kan man jo sænke igen, den modningsproces, ved at sætte vinen ind på hylden i sit køleskab. Og de fleste karafler er jo nogle høje monstromer, men her der har man altså noget, der er tilstrækkeligt smalt til at passe ind i de fleste køleskabshylder. Og så er det i øvrigt en smuk karafle at sætte på bordet, synes jeg i hvert fald. Det tog kun cirka 3 minutter at hælde vinen fra flasken over på karaflen og tilbage på flasken igen. Så nu har den i hvert fald fået ild 2 gange. Og sikke en aroma. Helt vidunderligt. Vinen har ved at bruge winebreeder, fået frigjort sine aromastoffer. Og smagsstofferne, ja, vinen er blød og behagelig. Tannin og krydderier osv. i vinen er der stadigvæk, men meget mere blødt og meget mere behageligt. Den her vin virker pludselig som en vin, der er blevet 25% bedre mindst.
i forhold til, hvad den var, før den fik en tur på Winebreeder. Så det er en genial opfindelse.